forretningsudvikling, den har først og fremmest været rigtig, rigtig god, og den har været ekstremt lærerig for os. Jeg har fået lov til at arbejde sådan grundigt med opgaverne, fordi det netop har været sådan en lang proces over et helt år, og vi har fået sat os mål og delmål, så vi sådan hele tiden har kunnet holde styr på, hvor vi er i processen. Hvordan vi arbejder rigtig meget med målsætninger, og hvordan vi ligesom kan bruge det som et redskab fremadrettet. Så vi sikrer noget udvikling i foreningen, så det hele ikke bare kommer til at handle om drift. Og så mange som muligt involveret i arbejdet, så man ikke kører død. Af sine medlemmer og sine instruktører, og få skabt noget ejerskab i hele foreningen, og dermed få motivationen til at blomstre. Hvordan det skal blive være sjovere, endnu sjovere at være frivillig. Vi har brugt at have tovholdere på vores målsætninger, hele tiden sørge for at samle op, og derudfra har vi haft et arbejdsskema, hvor det simpelthen er klart, hvem der står for hvad. Det er sådan, som vi plejer at gøre, har blevet til mere, og kan vi prøve at gøre det på en ny måde. Det giver et enormt energiboost i hele foreningen. Det er sjovt at være med til at lave noget, som jeg er så glad for.